Den 28. maj er det International Menstruationsdag, og det skal vi have en lille runde om nu. Men jeg tænker ikke umiddelbart, at jeg er den bedste quizmaster til det. Så jeg tænker, vi skal skifte. Natasha, har du lyst til at overtage? Hvorfor tror du, jeg vil være bedre til det end dig? Det tror jeg bare umiddelbart. Jeg har forberedt mig. Hej. Det er rart, ja, det er at sidde magten, her. Der lige, ja, lige præcis. Det er sådan her, det føles at være en hvid mand. Jeg har været på gaden og snakket med en masse unge mænd. Ja. Men nu skal vi i gang med quizzen. Jeg har været på gaden og snakket med en masse unge mænd, ja, i forbindelse med International Menstruationsdag for at finde ud af, hvor meget ved unge mænd egentlig om menstruation. Det har jeg fundet ud af. Nu vil jeg vide, at I ved mere end dem. Så jeg... Altså, jeg vil blive enig om, at jeg var inhabil. fordi ikke nok med, at jeg ikke er en ung mand. Jeg har også menstruation, så jeg tror, at jeg simpelthen, det er for stærkt et hold at sidde med. Ja, tak. Tak. Okay. Det kan være, jeg er i synk med nogen derude. Så jeg er alene mod Kasper og Co. lige nu. Ja. Men det, altså, hvad så? I skal huske på, det er et spørgsmål, som jeg tænker, at unge mænd også skulle have svar. Det er nemme spørgsmål. Ja. Hvad er de fire faser i menstruationscyklusen, og hvad er det, der er genkendelsesværdigt? Altså, hvad er det, der foregår i hver fase? Jeg vil gerne høre den shitstorm, der er på vej herover. Kan du, kan du ikke svare på det, Klintorius? Du må gerne få den. De fire faser. De fire faser. Okay. Den første, der er... Det er raseri. Og så er det... Liderlighed. Og så er det frøder. Jeg stopper lige. Det var ikke din egen, vi skulle igennem. Det var ikke din egen uge, du skulle igennem. Det er stort set min dagligdag. Og så er det blod. Er det nogenlunde? Ja, jeg forstår ikke. Er det ægløsning, der starter menstruationen? Eller er det i slutningen af ægløsningen, menstruationen kommer? Jeg skal bare lige, men det er bare lige helt det her segment. Ja, ikke? Er det noget, der er blevet sådan designet for at smadre vores karriere? Eller hvad? Ja. Altså, hvorfor er det, vi... Vi har den her podcast. Jeg følte, det gik godt. Ja. Jeg følte, vi ligesom havde fat i noget fedt shit. Og nu har jeg det som om, at det er sådan... Det er nok også her, det slutter. Jeg synes, den skal hedde menstruations cyklus. Super. Selv tak. Er det ikke ægløsning, og så ved jeg ikke, hvad det hedder, der hvor kroppen så skiller sig af med ægget, når det ikke er blevet befrugtet? Menstruation. Der er... nu siger jeg lige noget. Okay. Der er præmenstruel. Ja. Så er der tre andre. Så er der ongoing. Okay, jeg skal være helt ærlig at sige, det her spurgte jeg heller ikke om unge, de unge mænd. Jeg har bare kaldt det sommer, vinter, forår. Og efterår. Lad os komme i gang med de rigtige spørgsmål. Nej, var det ikke de rigtige spørgsmål? Jeg troede, der var fire masse. Det er der også, det er der også. Det er der også. For at smadre din karriere, det der. Det er der er, okay. Hvor lang tid var en blødning? Det var dæmpet lyset herinde. Og nu vil jeg gerne ud. Jeg vil gerne ud. Okay, nu er det et escape room, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad det... Ej, det er lidt uhyggeligt. Jeg kan se Thomas panikker over lyset op, så vi lader ham bækse med det. Vi panikker der alle sammen. Nå, vi kan... Men, det virkede, som om jeg skulle til at starte et ritual. Ja. Blødning! Blødning på en mand, mens vi menstruerer! Det er mig, der sidder med kontakten hernede. Jeg har trukket stikket på det lort her. Hvor lang tid var en blødning?
Altså sådan fra et skudsår, eller sådan noget? Ja. Når du menstruerer. Det ved jeg da ikke. Altså, jeg skal lige 4-5 forstå. Dage? Nej, det er da pære, ikke? Pæreblødning, er det det, du mener? Eller ja. Er det en lang blødning? Hvad er spørgsmålet? Jeg siger, Siger 12 minutter. I har alle sammen kærester, har I ikke det? Altså, jeg vil gerne sige 6 dage. Det er korrekt. Det er mellem 4-7 dage, cirka. Så var 5-6 dage da også rigtigt. Ja, korrekt, siger publikum. Men jeg kunne mærke, det var måden, jeg sagde det på. Kan man mærke, jeg er PMS? Det er præmenstruel. Hvor? PMS. Det hedder luteralfasen. Det er rigtigt. Det er ikke bare noget, jeg finder på. Okay. Hvor meget blod kommer der så cirka i løbet af en blødning? Altså i menstruationen. Hvor meget bløder kvinder ud? 12 liter. Ej, men det må variere jo. Altså. Hvad vil du have det i? Hvad for et mål vil du have det i? Ja. Det bestemmer du. Altså, 0, altså, jeg har sådan en kaffekop derhjemme, der er cirka så stor her. sådan en med termolog, man tager med i bilen, når man skal køre langt. Ja, og altså, hvad har du i den kop? Jamen, der tænker jeg, det er cirka sådan en fyldt. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det er meget mindre. Det er så meget af den kop, du har. Altså, nu kan man ikke se. Tre. Bliv ved. Hvad siger vi? 4 centimeter, tror jeg, det er oppe i. 4 centimeter? Ja, hvis du har Michael Schultz termokop. Ja. Vi tror, at Sofie, kvinder... gider du at tage dit bind af, så vi kan? jeg har en raket siddende, vi kan lige... I må gerne få point. Ja. Det er 2-5 spiseskeer. Og ikke 12 liter, som vi ikke engang har inde i kroppen. Men jeg synes alligevel, det er frist at formulere det i spiseskeer. Men det er så bare mig, kan jeg godt mærke. Hvor mange hygiejneprodukter bruger man cirka i løbet af sin menstruation? Men det kommer jo lidt an på, om man bruger den der kop, som kan bruges igen og sådan noget, ikke? Det, men så nu tænker jeg sådan bind, tamponer. Alright. Ja. Okay, så nu prøver jeg oprigtigt at svare. Ikke? Men det var en... Bruger man sådan måske... 1-2 om dagen? Nej, du bruger klart mere. Kunne man jo sige, hvis man var idiot. Hold kæft, det er dårligt bud, mand. Mikkel, ved du, hvor lang tid en tampon for eksempel må være i funktion? Hvad? Hvor lang tid kan... Altså, en tampon, hvor meget I må... Hvor lang tid må... Det var bare mere for at give dig... jeg må godt hjælpe lidt, ikke? Ja, jo. Du hjælper også sindssygt meget. Jeg, ja, du ved, den der ligner en raket. Jeg ved godt, hvad en tampon er. Okay, 2 timer. Er det off? Nej, det er fint. Jeg kan mærke, det der sker nu, det er, at kvinderne i publikum er ved at få sympati med mig. Det er så sygt, det kører jeg over. Det er jo den grundlæggende følelse, vi jo tit... sidder i. Det er jo ren og skær sympati for jer, på grund af den smerte, som I ikke kan mærke, men som vi så mærker en gang om måneden. Okay, hvad bruger I? Hvad er det for et show, det er blevet til det her? Ja. Jeg kan meget godt lide fokus af på dig hele tiden. Ja. Kører bare. Hvad siger I? Ja, hvad siger vi? Ja, hvad siger vi? Jeg skal lige have spørgsmål igen. Hvor mange produkter bruger man i løbet af menstruationsblødningen? Cirka. Lad os nu sige, at den var 6 dage, så er den ikke fuld blus i en af dagene. Måske der 2 dage, hvis man er heldig. Fuld blus? Ja. Nå, men det iser jo ud. Og så er det ikke så slemt.
Ej, det tror jeg alle fyre oplevede. Det der med, hvor en pige er så lidt, nej, vi kan ikke have sex, fordi jeg har menstruation, og det er helt vildt slemt, og så har man sex alligevel, fordi man er en voksen mand og er ligeglad. Men altså, og så finder ud af, hey dude, man, der var ikke noget, altså slap af. Altså, fordi, så det iser jo ligesom ud, ikke? Altså. Hvis du kun har den ministerbil i nogle dage, så skal det bruges, ikke? Jeg siger 14 produkter. Ja, sådan 3 om dagen. Det er 20-25 produkter. Men hvor tit skal man så skifte dem? Det er hver tredje time. Ej, hvad så? What? Jeg siger... Hver halve dag, eller sådan noget? Hver halve dag? Jeg siger 5-6... Jeg skal lige høre publikum derovre. 6. Jeg siger hver 6. time. Så det er cirka en halv dag, hvis du sover længe, ikke? Ej, jamen, det må være noget med, at man tager et nyt på om morgenen, og så skifter man i løbet af dagen, og så tager man et nyt på om aftenen. Ja. Det er mit bud. Ja. Og så alt efter, hvor mange, så hvis du har menstruation, så blev vi enige om, det var en 6-7 dage, så er det... Så 18. Så er det 18-21. Gange, 18-21 hvad? Produkter? Nej, det har vi Nej, det var tid, du måtte have brugt. Hvor tit skulle du skifte? Men vi stadig ved det spørgsmål. Oh my god. Okay. Man må højst have det i 8 timer. Nå, 8 okay. timer alligevel? Ja. Men altså, det er max. Må jeg stille et spørgsmål, som jeg tit har undret mig lidt? Altså, er der ligesom en teknologisk udvikling i de der produkter, eller er det bare vitterligt de samme? Hvad mener du? Jamen, altså, du ved, tamponer er en tampon i dag, 2023, det samme som en tampon var i 1996. Nej, fordi der var det, altså, papir, man stoppede op i sin tidspunkt. Tror du ikke bare, man skulle pille det af, og så er tamponen inde i? Jeg har 2 spørgsmål tilbage. Ja, kør. Hvorfor er der forskellige størrelser tamponer? Fordi at det er en fælde! Du skal ikke gå i den! Det er en kæmpe stor fisseformet fælde! Du skal ikke gå i den! Lad ham lige fortsætte. Ja. Jeg vil gerne høre. Prøv at høre. Jeg er så langt ud nu. Jeg har intet at miste. Nu kommer mit svar. Ja. Yes. Og jeg bakker dig op. Fordi at I kvinder har forskellige størrelse. Forskellige størrelse. Altså, vil I flå ham fra hinanden, eller skal jeg... Jeg vil gerne sige, det er fordi kvinder bløder i forskellige mængder. Ja. Prøv at høre. Det er jo et fucking bagholdsangreb, det her. Hvad fanden er det, der foregår? Det var så tæt på, ikke? Altså, og så alligevel... Du er nem at logge i det, ikke? Du ser en bjørnefælde. Ej, hvad er det for noget? Og så der. Ind med hovedet først. Sidste spørgsmål. Hvor meget chokolade spiser en kvinde, når hun har PMS? Altså i det hele taget? Nej, når hun har PMS. Når hun har PMS. Hvor meget er der i sådan nogle Kinder Maxi? Altså skal vi sige det i vægt, eller i, det forstår jeg ikke, eller i antal styks? Det bestemmer I. Det er ikke så meget et spørgsmål. Jeg vil bare høre, hvad I synes, der var normalt, for jeg tror, jeg har et problem. Tak. Yeah. Yeah. Men jeg kan sige, at I kan være helt trygge i fremtidens hænder. Unge mænd klarer det meget bedre end jer. Men jeg faktisk sige, det er et eller andet sted lidt glad for at høre. Jamen, jeg er da ikke selv stolt af den. Natasha Brock! Yeah.